God aften sammen. Vi er The Popel. Og vi har Carl Funding på guitar. Ø på bass. Arne Holland på trommer. Mads Sommerfeldt på klaver. Og mig selv, Bastian på saxofon. Og vi får nogle flere senere. Vi må gerne danse sådan, fordi det bliver fedt. Tak for det. Nu skal vores to sangere, Cirkelina og Ellen, ind på scenen. Ja, og så går vi bare i gang. Hallo alle sammen. Hej, Sig. Hej. Hej, det er godt. Vi vil gerne spille et lille nummer for jer, så jeg håber, I nyder det. Oh,
Mange tak. Okay, så nu vil vi gerne spille et nummer. Okay, så nu vil vi gerne spille et nummer, som går lidt tilbage i tiden, og det er et nummer, der er lavet af Paul McCartney og Michael Jackson. Og nu vil vi gerne have vores nye bass her, Philip, på banen. Så giv en hånd til ham. Spille et af vores egne numre, vi selv har skrevet. Det er et funknummer, og det hedder Funky Feeling. Yeah.
Tak.